Hvad så? Nej, pas på da. Far, vi sover med dig. Så er det fint vejr. Vi sover med dig. Ja, du vidste godt, at trøjen er der. Ellers bliver du den der vist. Ja. Ja, ikke ligge der på gulvet. Den skal ikke ligge på jorden. Flyt den, læg den op på en stol. Så den kan blive tør. Altså. Ej, for at sørge mig lige se dig. Ej, for at sørge mig. Det er rigtig sjovt. Jeg er så fuld af dem. En der iskov. Ej, lige hovedet på dig selv, men pas på. Ikke også? Ej, det er sjovt. Hvad? Må jeg se? Vil du ikke have hård i hovedet? Ej, for at sørge mig. Hvor er du selv i hovedet? Jeg tager... Ej, det var tosset.